En lille indledning til fotosyntesen. Fotosyntesen er en fantastisk ting, der sker inde i planterne hele tiden. En ting, som gør det muligt for os mennesker at leve her på jorden. Vi tænker ikke over vigtigheden af planterne og træernes eksistens, når vi tramper dem ned, når vi fælder skove for at bygge motorveje osv. Fotosyntesens kemiske formel hedder 6CO2 plus 6H2O lige med C6H12O6 plus 6O2, eller på dansk kuldioxid plus vand plus sollys lige med rørsukker plus ilt. Under vores lille lommefilm vil vi i 4 afsnit fortælle om delene i fotosyntesen, og hvad der egentlig foregår inde i disse planter og træer, som er så vigtigt. Fotosyntesen del 1. CO2, også kaldet kuldioxid. Kuldioxid kommer fra f.eks. afbrænding af fossile brændstoffer. Fossile brændstoffer er en energireserve, som har lagt i jorden i flere millioner år. Det kan f.eks. være kul, olie, tørv og naturgas. Vi udelukker også en masse CO2, når vi vælger bilen frem for cyklen. Skibe er generelt de største CO2-syndere. De udelukker dobbelt så meget CO2, som fly i gennemsnit gør. CO2 er en vigtig del i fotosyntesen, fordi at CO2'en omdannes til ilt. Fotosyntesen del 2. Vand, også kaldet H2. Det hedder H2O, fordi at der er 2 brintatomer, altså 2H, og et iltatom, altså O. Vand har 3 tilstandsformer: fast, flydende og damp. Vand får planterne til at gro. Fotosyntesen del 3. Sollys. Sollys er utrolig vigtigt for livet på jorden. Uden sol ville intet på jorden kunne leve. Solen giver energi til planten. Med denne energi kan planten sammensætte kuldioxid og vand til rørsukker og ilt. Rørsukker, også kaldet glukose, omdannes til stivelse, som sammen med næringssalte fra jorden lægger grundlag for plantens næringsforråd. Fotosyntesen del 4. Fotosyntesens vigtighed og sammensætning. Fotosyntesen danner ilt og er på en måde en nødvendighed for vores overlevelse. Fotosyntesen foregår i grønkornene, som bladene indeholder. Grønkornene er planteceller som grønne. De bærer også skylden for, at bladene er grønne. På indersiden af næsten alle blade er der nogle små huller. Disse kaldes spalteåbninger, og det er her ilten kommer ud af bladet og kuldioxiden ind.